Vi sidder her i liften i Japan sammen med idrætsskolen i Aarhus. Og jeg vil høre Kazu, hvorfor han synes, det er så fedt at gå på idrætsskolen i Aarhus. Hej. Og Denmark-no-minasan, Myoko-ni-asobi-ni-kite-kurete-arigatou-gozaimasu. Tak for det, det er rigtigt. Men hvad er det lige præcis, der er det helt specielle ved idrætsskolen i Aarhus? Kjo-wa-tanoshii-jinichi-de-shita-ne. Mata-ashita-mo-tanoshii-kosu-sumerimashou. Mega fedt. Det som Jose Carsten siger, at han godt ligger på idrætsskolen i Aarhus, fordi at det kan godt være helt gammel, men der er også grimme piger i idrætsskolen i Aarhus, og dem har jeg ikke glad.